Lad os begynde med katalog nummer 21, Fredbos Gange, som er den mørke hingst. Han måler 140 cm i stak og er oprettet af Anne Louise Fredbo i Helsinge og fremstillet af Katrine Lund i Øster Assen. Fredbos Gange gik stationsafkommet i 2012, hvor han fik 844 point og blev disciplinvinder i både springe og gangarter. Han er efter den topafstammede dansk varmblodshingst Gagarin blev præmiehingst i Herning i 2005. Han har bestået 30-dages-testen i 2005 med 781,2 point. Desuden bestået materialprøve i 2005 med 786,75 point og tildelt en kortmedalje. Ordet til Fredbos Gange er på Hemo Line, som er en stambogshoppe. Hun er blandt andet mor til Fredbos Image efter Tejkanino, som har deltaget i 4-årsfinalen i Turchampionatet, og Fredbos Idol efter Tejkananga, som deltog i 5-årsfinalen i Turchampionatet. Der er den røde hingst, Lykkehøjs Primo Storm. Han måler 148 cm stak. Han er oprettet af studeri Lykkehøj i hele Jens Mogensen i Skjern og fremstillet af Kasper Petersen i Ringsted. Han har gået stationsafkommet i 2012, hvor han opnåede 850 point. Han er den årets hingstefødt fra 2009 og årets 3-års hingst ved kåringen i 2012. I 2012 fik Lykkehøjs Primo Storm 23 point og ærespræmie på Roskilde Dyrskole, og igen 23 point og ærespræmie på landsbyen i Herning. Han er efter hingsten Melle Storm, som fik en stationsafkomning til 7,43 point. Melle Storm er A-hold til dressur og deltog ved DM i 2011 og 2012, samt ved Nordisk Mesterskab i 2012. Melle Storm er far til bronzemedaljehesten i Bumgårds Da Vinci, sølvmedaljehopperne Spotlight til Sydland, Lavland til Tøjken og Lavland til Vina, samt bronzemedaljehoppen Lykkehøj til Mor til Lykkehøjs Primo Storm er bronzemedaljehoppen Monika, som oprindeligt stammer fra Holland. Hun blev dagens hoppe ved hoppekåringen på Christiansborg i 2005. Monika har fået 2 bronzemedaljeropper, nemlig Lykkehøjs Annika og Lykkehøjs Lune, som er lillesøster til Primo Storm.
Lykkehøjskolen blev bedst i toårshoppet på landsskolen i 2010, og deltog i finalen i DSB's 4-årskampionat i Sydafrika. Morfar til Lykkehøjskolen Stormen er Kapstelhus Vingeberg, som er højt placeret ved talrige internationale konkurrencer. Han blev nummer 8 ved Europamesterskabet i Rom 2005. Samme år blev han vandt han litteraturmesterskabet i Ungarn, og i 2006 blev han nummer 3 i Weimarschnee i Østrig. Vingeberg blev i 2007 solgt til Tyskland. Bare en snart skulle ikke nogen, der lavede en masse. Det kunne lukke. Ja, det var det, gjorde. Ja.
Kom så, Kasper. Bestemt er ikke for 29. Og vi har her kanon nummer 22, det er Korte. Den er oprettet hos Lykkerhøj med Eller Jens Norrøsten Skærm. I dag udstiller Kasper Pedersen i Ringsted. Faren det er Mette Stornik. Moren det er bronzemedalje i hoppen Monika. Kupkerbogen Vinderbørn og morfar. Eneste af stationsopprøver i 2012 opnåede 815 point. Han var over Tingsted i 2009 og over 3 Tingsted i foran i 2012. Han fik 23 point og ærestræner på Roskilde Dyrskole i 2012 og igen 23 point og ærestræner her på Landskole i Herning. Faren, Mette Stornik, har gået en stationsopprøve til 20,43 point. Han er A på litteratur. Han har deltaget ved VM i 2011 og 2012, samt nordisk mesterskab i 2012. Han er blandt andet bare til bronzemedalje i håndbold i Stalinski, medalje i håndbold i sportvej til Kira, Nørlov til Stolte, Nørlov til Selina, samt bronzemedalje i håndbold i Lykkerhøj til Dominik. Det kan den ikke. Lykkerhøjs Dominik er hele søster til Lykkerhøjs Primo Stornik. Hun var i finalen til Tiers nationale tur. Bronzemedalje i hoppen Monika er også mor til bronzemedalje i hoppen Lykkerhøjs Annika, hvor faren er Karl N. Morfaren Kupkerbogen Vinderbørn er højt placeret i internationale konkurrencer. Han blev blandt andet nummer 8 ved Europamesterskabet i Rom i 2005. Samme år vandt han naturmesterskabet i Ungarn, og i 2006 blev han nummer 3 i Ligahof i Østrig. Den er bare løs nu. Det ved du også godt. Det kunne godt være, at den ikke skulle have haft det der kugle. Hvad? Det kunne godt være, at den ikke skulle have haft det kugle. Det var
kanten. En trave, den kun dernede. Du skal bare om dernede. Stop og vend lige om en trave. Ikke jer, så lav en trave. Sådan. Så er den lige straf. Hey! Den behøver kun dernede. Vil du bare trage den? Det er fint, når den bare trager den nu. Det er fint. Ja. Det er med fanden bedre end Garmin.